Hola meninas, tudo bem? Estou bem, estou em Lisboa. Quero dizer boas entradas a vocês. Vocês estão no meu coração. Eu tenho muita saudade a vocês e sinto sua falta. Já estou em Lisboa desde 5 de setembro e o tempo passa muito depressa. Tenho medo de nunca vou voltar à Dinamarca porque aqui eu estou feliz e life is good. Não, estou a brincar. Nós vemos no próximo ano. Agora vou falar em danês porque quero dizer algumas coisas para vocês e não posso dizer tudo em português. Hej piger, jeg vil bare gerne sige godt nytår til jer alle sammen. Jeg savner jer rigtig, rigtig meget, og jeg håber, I har det godt. Jeg håber, I får en fantastisk nytårsaften med en masse sjov og spas og lege og glimmer på brystvorterne og nytårshatte og taler og rød læbestift ud over det hele, også på tænderne og på alle glas. Og jeg håber, at I finder en eller anden fest, hvor I alle sammen vil være samlet og have det rigtig sjovt. Og jeg håber, at I fyrer den af nede på broen. Og at I kommer rigtig godt ind i det nye år. Jeg savner jer rigtig meget alle sammen. Det har jeg måske sagt allerede. Jeg har ikke nogen ny nytårskjole. Jeg skal ikke have høje sko på. Jeg skal ikke være sammen med jer. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg kan forvente af den her nytårsaften. Og det lader ikke til, at det er så stort og vigtigt for alle folk her. Jeg ved ikke rigtig lige, hvordan det kan være, men det skal nok blive en rigtig sjov og festlig aften. Jeg havde egentlig planlagt at sige noget om jer alle sammen. Det kommer til at tage så lang tid, men måske så kan jeg bare lige sige noget generelt. Amanda, jeg håber, jeg kommer til at se mere til dig i år 2011. Og at, ja, det håber jeg. Det kunne være rigtig, rigtig sjovt. Det har det været før, og du har måske været lidt væk her i år 2010. Eller, jeg har selvfølgelig været væk 4 måneder, men før det, måske også lidt, hvor du er væk. Katrine, jeg er så glad for, at du er så glad i låget. Vi ses næste år. Jeg håber, du kommer ind på en uddannelse eller et eller andet, som kan ligesom tilfredsstille dig på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om du er glad for plejeren, men ja, uddannelse, det er altså vejen frem. Nej. Så er mig igen et år, hvor man ser alt for lidt til dig. Jeg kommer til Viborg. Jeg flytter til Viborg næste år. Nej, det gør jeg. Jeg glæder mig til at se mere til dig i 2011 og komme til Viborg og se din nye svedige lejlighed, og jeg savner dig rigtig, rigtig, rigtig meget. Braintoad. Coco, blevet en stjerne på verdenskortet. Tillykke med det. Hurra. Jeg glæder mig så meget til, at vi skal være sammen i Karibien, have en kæmpe laugh, og bare virkelig bare grine og have det så sjovt, altså sammen med Ida, kæreste Ida, LFT mamma, storpolitisk engageret. Ej. Jamen, det bliver så dejligt at se jer alle sammen. Og lille Jan, yndlings Jan,